Sofie, kunne du tænke dig at se en sexet kylling? Ja. En sexet kylling om morgenen også? Ja. Er det noget, du til? Ja, altså, ja, det kan jo godt være, det vil vise sig. Jeg vidste ikke, jeg var til det. Nå, det vidste jeg heller ikke, før jeg så går. Så blander vi lige det her sammen her, så det hele er mixet. Og så havde det været rigtig fedt, hvis man kunne... Ej, der dufter det dejligt. Ja, ikke også? Jo. Det skal lige godt ind der. Det er sådan lidt sexet her om morgenen her, det går nok. Lidt sexet, men jeg kan også godt sige det. Jeg kan godt lide, at du er så pænt et menneske, du siger, det er også lidt uartigt. Ja. At det er jo bare en mand, der står med hånden inde i en kylling i virkeligheden. Det er jo Gorm selv, der siger, den er sexet. Og når Gorm siger, at det er en sexet kylling om morgenen, så er det en sexet kylling om morgenen. Ja, så fik man i hvert fald nogle idéer til en ny opskrift. Beskidte menneske.